chef er de bedste. Chef Records. For jeg har drukket til jeg sejlede, ikke set mig selv i spejlet. Fuck om jeg har fejlet, jeg har det ligesom Fetterlein. Jeg har det ligesom Fetterlein. Ligesom Fetterlein, ligesom Fetterlein. Hej alle sammen. I ser Magnus Campbells tv-show. Som I nok ved, så er jeg den bedste tv-vært og den flotteste. Og i dag har vi besøg af Fetterlein. Fetterlein vil gerne introducere sig selv. Ja, som I alle sammen ved, så er jeg jo Danmarks flotteste fyr. Og jeg er 35 år og kommer fra Nordsjælland. Okay, Frederik. Frederik, kan vi stille dig et par spørgsmål? Ja. Først, det første spørgsmål. Hvordan bliver du egentlig så brun? Ja, det er sgu min egen hemmelighed. Det kan jeg ikke lige komme ud på direkte tv. Jeg kan måske fortælle det efter showet, hvis jeg. Jamen, det lyder som en god idé. Det vil jeg gerne have at vide faktisk. Men hvad med økonomien derhjemme? Hvordan så det til? Ja, lige her, der har jeg et underskud kun på 1 million. Ja. Så Ja, det skal jo for selv den bedste, kan man så sige. Ja, Og, det er okay. Men altså, som vi alle sammen ved, du var jo en rig fyr. Rigtig rig. Hvordan brugte du dine penge så hurtigt? Jeg kan jo sgu mange ned af jer. Ja, altså, alle har jo en forkærlighed for læderjakker. For læderjakker. Men lavede du egentlig mange damer i dine unge dage, da du også havde penge og den slags? I mine unge dage, det var gode tider. Da jeg knævede faktisk en gang med Megan Fox på et hotel over i Spanien. Ja. Hvor vi faktisk var ved at blive kærester, men så gad jeg egentlig ikke mere, fordi jeg synes, hun var begyndt at blive lidt falsk og sådan. Så. Ja. Hun er heller ikke pæn nok til mig. Hun var ikke brun? Nej. Nej. Du havde ikke fortalt hende... Du havde ikke fortalt hende det hemmelige træk, havde du? Nej. Okay, ja. Mit hemmelige træk er mit hemmelige træk, som jeg alle sammen ved, ikke? Ja. Men det er også det. Nogle gange så har man bare brug for at grine ud og sådan noget. I sådan et program, fordi jeg hygger mig virkelig med Frederiks selskab. Ja, det er sgu også en god Det er virkelig dejligt at have dig herinde, Frederik. Men nu her til sidste spørgsmål. Du er med i en masse tv-programmer, det er rigtigt, ikke? Jo, jeg har sgu en kæmpe fyr efterhånden. Ja, men at du er kun med i tv-programmerne for at tjene penge? Ja, så vil jeg også alle have folk, de ser mine pøllefingre, ikke? Ja. Det er nogle meget fløje. Ja, Hvis I ikke har set den før, ikke? Ja, Og jeg tjener faktisk ikke så meget på det, kun 1 million, sådan, når jeg gør det. Ja. Så. Men jeg skal nok få det underskud tilbage på 1 million der. Det skal nok komme. Ja. Ja, kommer stille og roligt. Hvad med tenniskarrieren? Ser du stadig nogle af de gamle tennisstjerner? Ja, jeg ser stadig Serena og Bolleren en gang imellem. Ja. Hun er meget også i maven, ikke? Hun har sgu en meget flot krop. Hvad med Karoline? Karoline? Karoline Holm? Nej, der er kommet ham med golfstjernen efter mig en gang, det er jo givet en rundtur. Ja. Jeg får det tavlt, fordi alle ved i golfstjerner. De har nogle store køller. De har nogle store køller. Ja, det har jeg sgu. Ja, det er jo sådan, det sagde vi også en gang også, at min den var kun en tredjedel af hans, så ja, det er jo det er sgu lidt... Og min den er allerede 30 i forvejen, ja, så der blev du nødt til at slå ind. Ja, det gør jeg. Der slog nogle skud. Ja. Men tak fordi jeg måtte være med i det show, og det var hyggeligt at snakke. Og det her, det var alt for Magnus Campbells tv-show. Ses alle sammen.